Beauty Care for You. Skønhed og pleje på en smartere måde. EMS. Elektronisk muskelstimulation. Vores avancerede EMS-træner er det perfekte værktøj til at hjælpe dine kunder med at opnå deres fitnessmål. Med dets effektive muskelstimulering kan du tilbyde dine klienter en effektiv og tidsbesparende træningsoplevelse. EMS-træning er en populær metode til at styrke muskler, forbedre udholdenhed og øge fedtforbrændingen. EMS bruger elektriske impulser, der sendes gennem huden over målområdet. Disse impulser efterligner de signaler, som hjernen sender til musklerne for at få dem til at trække sig sammen. Dette hjælper med at træne musklerne mere intensivt, end det normalt er muligt med frivillig træning alene. Denne maskine udsætter musklerne for 15.000 muskelsammentrækninger på 20 minutter. Udover de 4 håndtag er der også EMS Seal Sculpting. Til muskelopbygning af bækkenbundsmuskler og bindevæv, der understøtter blæren. Fantastisk efter graviditet og behandling mod inkontinens. Med vores EMS-træner kan du differentiere din skønhedssalon eller fitnesscenter og tiltrække en bred vifte af kunder.